Velkommen tilbage til Mexico. Vi sidder her i Puerto Escondido, lidt forsinket. Uha, vi har ramt sgu ind i noget dårlig mave. Det, man skal ikke stole på, hvad man kan få at spise hernede. Nej, det er hvad der sker. Vi er stærkere tilbage end nogensinde. Hurtigbrillerne er på. Vi skal ud i livet i dag. Vi skal ud og opleve. Vi ved ikke helt, hvad vi skal opleve. Det bliver lidt en spontan dag. Vi taler om lidt surf, måske lidt vandaktiviteter, og så skulle der være gang i natlivet senere. Men ellers selv, hvad der sker, er det ikke sådan? Jo. Kom med. Hvad skal vi få en lille opdatering? Ja, i hvert fald. Vi går her i 30 grader varme. Det er satelød med varm. Og vi vandrer lidt. Vi leder efter et sted at surfe. Lige nu ser det svært ud. Det ser lidt tomt ud de forskellige steder, men vi surfer videre. Ja, vi fandt sgu ud af, at vi ikke kunne få lov at surfe alligevel i dag. Vi var kommet for sent. Og nu er vi lidt kommet frem til, i stedet for hele tiden at søge, vi skal alt muligt vildt hele tiden for at kunne få en fed titel og sådan noget. Så tror jeg bare, vi vil hygge lidt. Filme, hvad vi egentlig laver. Bare på sådan en almindelig hyggedag. Og så, ja, bare god stemning. Så nu tror jeg bare, vi vil have en stranddag og chille og skal spille lidt bold, drikke lidt øl og hygge. Er det ikke sådan? Nu sidder vi og guider op til at skulle i krig med bølgerne derude. Det ser hissige ud. De ser lidt truende på os, men de skal ikke tro, de er noget. Så nu skal vi altså ud og vise dem, hvem der bestemmer. La Dinamarca er kommet til Mexico. Vi har helt glemt at annoncere, at vi har fået en ny mand med på tur. William Kier Andersen, han lader sgu lande. Yes. Altså, planen var jo egentlig at vente med at drikke til i aften, men det er fandme svært, når man får stukket sådan en menukort lige skaftet her. Sådan en palette af gode sager. Ja, vi har både mezcal, vi har lidt tequila, mig og Don Kirk. Vi snakkede lidt om at bestille en sådan en lille whisky, sidde med lidt indtagning og hygge. Og nu er din kæft, ja. Lad os se, hvad det bliver. Så gør det. Jamen, så holder jeg det op på det, så er det du gør. Så gør jeg det. Fint. Jeg skal ikke have whisky. Nu har jeg det på video, og det er mig, der redigerer den, så det kommer med. Ja, fint. Jeg har selv fået fat i en lille strawberry daiquiri her. Nogen vil nok kalde det lidt en tøsdrink, men hvis det er det, der skal til, for man kan nyde livet, så tager jeg gerne det med. Lad os smage på det. Det smager kraftigt godt. Jeg synes, det spytter lidt den whisky der. Ja, jeg kan også skrive, at vi har slukket 4, det skal jeg ikke. Jeg har så spyttet i den i en halv time nu, og jeg har prøvet med vand. Jeg har prøvet med alt muligt. Nu skal den bare ned, tror jeg. Skål. Skål. I feel like Michael Jackson, moonwalking through the Calabasas. Louis bag, gotta hold the ratchet, just in case a nigga wants some action. Got some means, but it's just a fraction. Spending money for my satisfaction. Benjamin's won't fix. Vi har lige fundet nogle gutter, der er fuldstændig vanlige herovre. Vi skal lige overhøre, om de vil være med i vores video. Vi skal høre, om de vil bunde øl mod os. Ja, vi er klar. Vi kører. What's your name? Diego. What's his name? What's your name? PK. PK. I'm from New Mexico also. I accept the challenge. When you're thinking about it, you're gonna go. My friend also. I'll show you something. No. Esta forma de tomar es de putos. Oh shit! Nå, hurtig beslutning. Nu har vi stegt af et par timer ved stranden. Ja, det er godt rød i skærmen. Ja, godt rød i skærmen. Og vi har taget en hurtig beslutning. Vi skal sgu ind og have lavet en tatovering nu. Og vi får simpelthen skrevet flyvende. Simpelthen. Kanalens navn. Det bliver min første tatovering. Jeg tror, vi tager den på låret. Jeg vil sige, at vi har det virkelig benige om det. Men manifesterer vi lige kanalen, navnet. Fuldstændig. Mener det. Ja. Så er det planen. Så hopper vi ikke bare direkte ind og får den? Lad os gøre det. Så er der sgu booket en appointment. Vi havde først tid i aften kl. 9, så nu er det oppe på hotellet. Slap lidt.
måske lidt i pølen, begynde at drikke lidt. Tatovering, byen, fuld i. Plan, kæmpe plan. Ja, solcreme er der sgu ikke blevet brugt meget af her. Hold da kæft, mand. Hvad sagde du, Smæk? Jamen altså, vi skal lave en tatovering, og jeg havde tænkt mig, at den skulle laves hernede, ikke? Så den kunne spragle. Den bliver lavet herop. Godt gemt under bukser. Den er røvgrim, vil det se den? Grim. Men vi får den alligevel. Vi gider i hvert fald ikke vente på, at der skal tegnes en ny, det er helt sikkert. Vi sidder her og sveder og venter. Og jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan det kan tage så lang tid at klargøre til sådan en lille grim pis-tatovering. Det er bare kamp, der er for tid. Så nu, Mac, er du klar? Vi er klar. Jeg tror, hun pustede. Nå, hun kørte. Så kan du bare mærke, hvordan altså, bogstaven er i gang med. Så vi kommer ud. Vi er færdige. Jeg tror ikke helt, jeg fik formidlet, hvor højt op den skulle være, så et par shorts. Tror du ikke, det er den? Det skal i hvert fald være de helt, helt gode gamle fra shorts, før den der den skulle ud, men nu er det nu er sgu brandet. Jeg tror, grunden til, at du pivede lidt, det var, fordi hun var ved at ramme knæskallen med noget. Ja, det var det værd at sige. Og jeg bad den der om at få den højere op, ikke? Tatovering færdig. Det betalte den, kom i mål. Ja, grim er den jo, men jeg er meget tilfreds. Ved i byen. Hvad skal vi sted? Nå, jeg vil lige give en lille update her i lejren. Sorry. Jeg har lige for skudt på 20 minutter knækket mig. Og skal lige gange. Vi er op igen. Jeg har lige fået høvlet tre af de her, jeg ved ikke hvor meget. Det er ligesom, hvordan det kan ses på kamera. De stuer, de her tequila shots. Jeg har lige høvlet tre af dem, for ligesom at benzin til maven. Stresstest, og jeg tror vi er klar. Jeg tror simpelthen bare, vi er klar til at tage. Det var sgu en video. Vi har lige siddet og redigeret og lavet thumbnails, og den er sgu rimelig klar til at bare blive skudt afsted nu. Ja, vi glæder selvfølgelig, at der lige, vi er lige et par dage over tid, men sygdom, hvad kan man gøre? Ja. Det er stadig onsdag, 14.30. Næste uge. Let's go.